goddag. Hej Thomas. Hej. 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 Godt at se jer. Hej lige måde. Velkommen til Store Salmelot. Super fedt, I kom, Thomas. Jamen Per, hvad er det for et sted, du har inviteret os op til i dag? Det er Store Salmelot, som udbyder overnatning til lystfiskere, ikke? Historien er blevet rigtig godt de sidste 4-5 år, ikke? Der er kommet en masse nye laksefiskere til, ikke? Også. De har brug for et ordentligt overlandingssted. Så det er det, jeg tilbyder. Per, nu har jeg jo set på forhånd på kortet, at der ligger jo fiskevand lige hernede bagved. Hvor er det, vi skal fiske, mens vi er her? Vi skal prøve lidt af hver de øvrigt, ikke? Og prøve at fiske ud på de yderste stræk, ja. Ude omkring Vem, ikke? Og så er lejen helt specielt op til et kort stræk ind i midtbyen, som jeg får lov til at fiske på i 2 dage. Ja. Ja, der kan jeg næsten garantere en laks. Okay. Hvis vi ikke får den, ikke, så giver jeg skyld hele banden. Det lyder meget selvsikkert, det der. Skal vi gå ind og kigge? Ja, det giver en rundtur, ikke også? Ikke? Ja. Er det bare over hjørnet, vi går? Vi går ind i hjørnet herovre, ikke også? Ikke? Skal vi tage noget gear ud, eller hvad slags? Så vi kan blive ind og sige, ja. Ja. Og det er alt Thomas, der ligger først. Ja, fin nat her. Det får han nok ikke brug for. Ja, mon dog. Jeg skulle da være til at skovle nye kartofler op med eller andet. Det kunne jeg godt være. Helt sammen med jer, mand. Det der, jeg kommer nok aldrig til at bøje. Sådan ja. Rigtigt. Men, det får jeg nok. Det går nok. Ja, det er, han kan jo hjælpe os andre. Det der, det er jo Store Salmelots Wall of Fame. Ja. Og vi kører så en lille konkurrence, ikke også? Det er ikke, hvem der fanger over største fisk. Det var da meget sjovt. Skal vi ikke bare skrive Thomas her op med det samme? Det er fællesrummet, det her. Ja. Det her, alt det sociale, det foregår. Vi har mange grupper, ikke også, ikke? Så kommer der 2 fiskere, så kommer der 4 fiskere, ikke også, ikke? Og så sidder man og hygger herinde, ikke også, ikke? Og der opstår sgu mange venskaber. Der er plads til 4 personer hernede i køkkenalrummet, ikke også, ikke? Og i det tilstødende værelse derinde, ikke? Og ovenpå, der har vi plads til 6 personer. Og så har vi mulighed for at udvide med 4-5 pladser, hvis det er en større gruppe, der skal komme, ikke også, ikke? Ja. Så er det laks. Kæler en aften nogen anden så længe, så lige det var mistet laksen, der ligger sådan for grenen ud i vandet. Der sidder der 1, 2, 3, 4 kondomspænder ude på. Ej, du, du kan se dem. Du må se gul, gul, orange og gul. Vi har lige siddet og fået noget lækker morgenmad. Vi har siddet og snakket, hvad for noget grej vi skal prøve derude. For nogle af os er det måske den første laks, vi skal ud og prøve at fange. For andre, der er det bare en helt ny oplevelse at være ved en å, måske. Så vi er spændte, vi glæder os, og vi håber selvfølgelig, at en eller flere af os kan fange en stor en, mens vi er. Det ser bare fint ud, der er blevet fanget nogle fisk her de sidste par dage, så alt tegner jo rigtig godt. Det er et stykke opstrøms, ikke så langt fra Holstebro af det her. Rimelig tæt på Lakselodgen, der som vi er indlogeret i, og har fået heldige at være heldige med overnat i. Et fint sted i øvrigt. Og på det stykke her hernede, der har jeg fanget laks før, så jeg ved, det er et fint stykke. Det er ikke så tit, vi alle sammen er samlet, så det kan man jo rigtig fint gøre under sådan forhold her. Der er fiskevand til alle, og alle kan være heldige at fange laks, og så det er skide spændende. Jeg fisker faktisk stort set nærmest aldrig i de her vandløb her. Så det at komme herop og prøve kræfter med en af de store danske uger, det er altså bare en fantastisk oplevelse. Og her går jo lige netop, kan man sige, kongefisken i Danmark i går. Laksen, den store, blanke, nystenede laks. Så alene det at have chancen for at fange en, det er jo bare spændende hele tiden. I hver eneste kast. Så det er en kæmpe oplevelse at få lov til at prøve kræfter med de her store danske vandløb herovre i Jylland. Og skide godt. Det er længe siden, jeg har mistet en spinder. Det er fremskridt. Det er succes for mig. Det er fedt. Prøv noget andet. Jeg kan godt mærke, at jeg er lidt ude af min comfort zone med at skal til at kaste det pludselig. Det er ikke vant til. Jeg har hørt, at det er fuldstændig tårligt, og man er lige ved at få stangen ud af hånden, når de bider på. Så det glæder mig til at prøve. Oj, så du det? Lige op over grillen? Ja,
Tada! Jeg tror faktisk, det er den største, jeg har fanget i dag. Jeg har lige noget, I skal se herovre. Jeg tror, sørger godt nok, at jeg har fundet nogle ulvespor. Det er både lidt fedt, men også lidt creepy. Det er nogle rigtig store poter, dem der i hvert fald. Og de er gået på tværs der henover. Men det er ikke noget, hvilket som helst dyr kan lave. En lille hund laver ikke sådan nogle tyk tryk. Det tror jeg ikke på. Men der er vel nogen af jer, der ved det bedre end os. Så hvis I kan svare mig på, om det er ulvespor, så må I gerne kommentere på det. Så nu tror jeg, jeg vil tage hjemme, inden det går helt galt det her. Laksefisker, det er det, jeg vil være også med i liv. Kan man uddanne sig til det? Vi er kommet så tidligt op, så vi ikke engang har fået morgenmad. Og selvom vi er ude på landet i den gode natur, så skal vi prøve noget lidt specielt i dag. Vi skal ind til byen. Vi skal jo ned og fiske på et lille stykke specielt fiskevand nu her. Så vi glæder os helt vildt. Det bliver vildt spændende. Der er set fisk ned i går, og der er ikke nogen, der har fisket på det de sidste par dage, så det bliver rigtig, rigtig spændende. Så har vi jo fået en super god nat søvn i natten, 3-4 timer. Der var både lidt rødvin og lidt øl i går, og det var rigtig fint og rigtig hyggeligt. Jeg skal lige lidt kaffe inde på os nu og få de værste næver på plads. Shit, det bliver fedt, Thomas, det her. Ej, jeg er godt nok lidt spændt på det. Jeg kan bare mærke, det summer i fingrene nu. Og forhåbentlig også i stangen om ikke så lang tid. Lige præcis. Prøv at se morgenkisen derovre hos hun. Ej, hvor ser det flot ud. Sindssygt flot. Det er helt perfekt, mand. Nu er vi kommet ned til vandet. Og det første stykke, vi er på vej op til her, det er et stykke, som alle må fiske, hvis de har et fiskekort til åen. Så ryger vi ned til det lidt mere private område. Og her skulle der være rigtig gode chancer for fisk. Så nu skal vi have hældt noget i vandet, Thomas. Ja. Nu kan jeg virkelig mærke, at fiskeiveren presser på. Det bliver vi nødt til. Nu skal du prøve med kondomen, og jeg prøver med kondomspænderen, og jeg prøver med en synkende wobbler. Ja. Gule kondomspænder. Sådan en god fluorescerende en. Den har før givet mig laks, så den tror jeg vældig meget på. Altid. Og det gælder jo bare om på den årstid her at komme så tæt på bunden som muligt. Ned og fisk. Helt nedover. Så skal vi nok få fundet en eller anden sted, der vender. En laks, der er jo en lille smule mere knald på, end der er på ørden. Den er lidt hurtigere på finderne. Det er sådan lidt eksplosivt at få en laks på, når den lige hugger på. Der sker der altså, når man ikke så meget i tvivl, om man har bid. Det er det, der får alle laksvisker tidligere op om morgenen. Altså, det er det der sug, det giver, når sådan en den klamper på. Fordi det er bare fedt. Det er en følelse, man skal opleve. Før man ligesom kan være, før man ligesom forstår, hvad det er, hvad jeg snakker om. Det er så vildt, og det er så fedt. Det skal ikke i en fisk, Thomas. Ja, det var rart. Oj, der var fisk der. Fuck. Satans. Tre gange var der et eller andet, der sagde dong dong på min wobbler. Jeg vil godt ved, at der står en laks her. Martin har fisket op et par gange lige her, så nu prøver jeg lige noget nyt. Så nu bliver de præsenteret for en stille og rolig regnorm i stedet for. Lad være med at gå for langt frem. Prøv at parkere din orm lige ned her. Jamen, jeg kan godt se min skygge. Den står lige ned foran her. Jeg vil næsten ved med, at det er en laks. Hvor langt ud, siger du? Jamen, ikke ret langt ud. En meter ud. Så der står klart en laks dernede. Så nu Thomas, han skal lige give den et forsøg med ormen, så det bliver ret spændende lige at se, om han kan få den til noget.
fald op over. Jeg må snakke jer op. Der er ikke noget at gøre der. Ja. Nå. Men den var lige lille nok, den der. Det er jo de store, vi går efter. Nå, Tomasen. Skal vi starte forfra en gang til? Ja, lad os det. Prøv at stykke det igen. Nu er vi nået ned til vejs ende og har fisket det godt. Og... Nej, og så er de her omgivelser. Jo. Prøv at se solskin og fuldstændig idyl. Der er bare lige satans til fugle, der pipper. Ja, det er skidigt. Ja. Man kan sagtens fisk strække to gange, og også tre gange. Og især på den årstid her, hvor fisken er på vej op hele tiden. Lige her ser det super spændende ud. Der åen den bliver ligesom en lille smule bredere her i bagvandet her. Det er tit og ofte et sted, laksen godt lige kan finde på at stoppe op og stå her og kukke lidt. Ja. Bare, Thomas fisk. Thomas har fisk. Har du lige nu, Thomas? Fedt. Det er altså lidt andet end at stå og fejre den havet på den fynske kyst. Fedt, Thomas. Sådan, mand. Hahaha, sådan. Nu skal det. Det er en fin fisk. Det er den bedste lyd i hele verden, den der lukker. Ja. Den krøller også bare stærkt. Og det er en fin fisk. Hvor er den fin, hvor er den fin. Ja. Fedt, Thomas. Fedt. Ui, hvor du laver ballade. Fedt. Kanon, mand. Og bremsen er endda spændt, ikke? Ekstra hårdt i forhold til, hvad jeg normalt plejer. Den kommer der. Du bliver nødt til lige at myre den helt færdig. Ja. Fordi jeg har ikke så mange muligheder her. Det var faktisk dig, der skulle hernede og stå, Thomas. Jeg kan ikke rigtig gøre andet end bare holde den for dig. Ja. Eller hvad? Der er den ikke. Det er ikke rigtig nemt at skal have sig en, der skal sætte os ud igen. Nej. Den kommer nu. Kom nu. Sådan, mand. Fedt, du gamle mand. Fedt, flot fisk. Farvel og tak, mand. Grausen, sådan, mand. Verdensklasse. Blanklaks og... Ja, så var lykken bare gjort. Lige det, vi har ventet på. Sådan. Tak for hjælpen, Martin. Ja, kraft, den er fedt. Fedt, mand. Fedt. Fedt, Thomas. Det var bare fedt. Ja, så fedt. Sindssygt, mand. Når den trækker kabel af, sådan en der. Det var altså den her fine wobbler, der gav mig min til dato største laks. Nu vil jeg lige at fange den, vi har set i går. Og så håber jeg, den er 5 centimeter større end din.